Jeg har fået den opgave på dommerpanelets vegne at sige tillykke til Aki Mathilda Høgh Dam, fordi du får prisen for årets danske tale. Jeg skal knytte nogle ord til, hvorfor valget faldt på lige præcis den her tale. Og som Jesper var inde på, så kan det måske på visse måder være et lidt overraskende valg, og det gør jo så, at jeg er ekstra glad for at få lov til at sætte nogle ord på det. Da du gik på talerstolen den 12. juni i år og tog ordet som led i den årlige debat om rigsfællesskabet, så talte du et sprog, som du vidste, at størstedelen af dit umiddelbare publikum, nemlig dine folkevalgte kolleger, ikke ville forstå. Men samtidig var det jo et sprog, som dine vælgere og dit folk forstår bedst, nemlig deres modersmål grønlandsk. At tale grønlandsk i den situation var et klart og betydningsmættet valg. Selvom Høgh Dam ikke brød nogen eksplicite regler, var det en handling, som brød med den praksis, at folketingsmedlemmer fra Grønland og Færøerne taler dansk, når de taler i Folketinget. Det kunne jo ikke undgå at vække opsigt, og det var da også tydeligt, som vi hørte fra efterfølgende kommentarer, at nogle parlamentarikere betragtede Høgh Dams insisteren på at holde talen og besvare spørgsmål på grønlandsk som en utidig provokation. Ikke desto mindre fik talen jo faktisk nogle måneder den konkrete og i manges øjne meget positive konsekvens, at nordatlantiske politikers mulighed for at tale på henholdsvis grønlandsk og færøsk i Folketingssalen var blevet forbedret. Nu kan det måske virke paradoksalt, at en tale, som ikke var forståelig for det primære publikum, kunne skabe så tydelig en effekt. Og i modsætning til andre modtagere af prisen for årets danske tale, så har vurderingen af denne her tale faktisk heller ikke primært baseret sig på talens indhold og sproglige form som sådan. Det dommerpanelet derimod har lagt særlig stor vægt på, er hvordan talen både udviser og afspejler, omhandler retorisk handlekraft. Det er med andre ord en tale, som minder os om, at god retorik ikke altid handler om pæne ord og konventionel situationstilpasning, men også viser sig i andre former for sproglig handlekraft. Med det enkle, men meget modige greb at holde talen på grønlandsk, satte Høgh Dam folketingsmedlemmer i den situation, i hvert fald i en situation, som ligner den grønlændere og færinger kender fra diskussioner om deres land på et fremmedsprog. En følelse af at være lidt udenfor, ikke at tælle som et relevant publikum, altså en følelse af fremmedgørelse og afmagt. I 7 minutter fik de lov til at opleve at være den sprogligt marginaliserede gruppe. Man kan kalde Høgh Dams beslutning om at tale grønlandsk ikke bare for en måde at konkretisere den sproglige afstand, der er mellem Danmark og Grønland, men måske også som en metafor for en større politisk dagsorden om Grønlands status i forhold til Danmark. Under alle omstændigheder var det et greb, som var meget mere effektivt end lange, ordrige beskrivelser, fordi den helt konkret dramatiserede oplevelsen af sproglig afstand, som kunne sætte sig i tilhørende, altså som måske endda for første gang fik anledning til at tænke over, hvordan Folketingets regler, set fra et andet sted i rigsfællesskabet, påvirker den demokratiske debat. Og det kan man da kalde retorisk handlekraft. Det forstærkes så også af talens budskab. I dommerpanelet forstår vi ikke grønlandsk. Vi kan ikke læse talen på det sprog, den er skrevet, men vi har læst den i oversættelse. Og så opdager man, at talens indhold afspejler dens form. Det er tydeligt, at dens egentlige publikum er det grønlandske folk. Ikke bare fordi vi kan se, at der bliver talt grønlandsk, men også fordi Høgh Dam henvender sig til grønlændere og for eksempel taler om vores befolkning. Danmark omtales i tredje person, mens talen udfolder sit budskab om at lægge postkolonialismens arv bag sig og manifestere sig som et ligeværdigt land og folk. Fordi ingen af os i dommerpanelet taler grønlandsk, er vi selvfølgelig bevidste om, at der kan være masser af nuancer, som simpelthen går hen over hovedet på os.
Men ved hjælp af en grønlandskyndig, så har vi dog fået bekræftet, at talen i lange stræk har mere karakter af poesi end traditionel politisk argumentation. Og også, at den flere steder alluderer til velkendte grønlandske sange, og altså på den måde aktiverer den grønlandske kulturarv for sine egentlige modtagere. I denne del af talen er netop det grønlandske sprog omdrejningspunktet for det politiske budskab. Høgdam sætter sproget i centrum for Grønlands identitet og politiske potentiale med formuleringer, der peger på sprogets rolle i postkoloniale relationer, når hun for eksempel siger ting som sige, hvad vi ikke kan, nedladende ord, de holder ikke tilbage med deres ord, musikken, der opstår, er blevet gjort til vores styrke, højlydt igen. Den her tematisering af den retoriske handlekraft i det grønlandske sprog er særligt tydeligt i passager som dem, jeg nu citerer. Vi begynder at indse magten af vores sprog, og hvor meget værd vores kommende ord har, og hvor meget vores sprog kan ændre det, der sker. Det er ikke nemt at finde mennesker, der er så stærke, tilpasningsdygtige og vedholdende. Her er beviset. Vi er her stadigvæk. Vi bruger vores sprog. Vi tier ikke. At tale i politiske vendinger ser man ikke så tit på Folketingets talerstol. Men i den her sammenhæng var den poetiske form en særlig understregning af det kulturelle fællesskab, som Høgdam fremhævede. Sidste gang vi hørte noget lignende var, da den unge digter Amanda Gorman reciterede sit digt The Hill We Climb ved Bidens indsættelsesceremoni. I dommerpanelet så ser vi altså Aki Matilda Høgdams tale som et stærkt eksempel på retorisk handlekraft, som kan realiseres på mange måder. Den symbolske gestus, det var at tale grønlandsk, var en effektiv måde at give danske kolleger og den danske befolkning generelt et indblik i, hvordan Folketingets praksis kan opleves, når man kommer fra de nordatlantiske dele af rigsfællesskabet. Men også i talens poetiske tematisering af den kulturelle kraft i det grønlandske sprog, ser vi et eksempel på, hvordan sproglig form i sig selv kan være inspirerende og kollektivt opløftende. Hvis der nu er nogen, der synes, at det bliver lige for lovligt højtravende det her, så vil jeg bare lige minde om, at vi i Danmark hylder en person ved navn Peter Hjort Lorentzen for i 1842 og har gjort præcis, hvad Aki Matilda Høgdam gjorde i sin tale. Han insisterede på at tale sit modersmål som folkevalgt i en demokratisk forsamling. Hjort Lorentzen gjorde det i stænderforsamlingen i Slesvig, som ellers var tysktalende, og i Danmark har vi hyldet ham ved at rejse statuer, vi har opkaldt gader, vi har opkaldt skoler, vi har opkaldt plejehjem efter ham, fordi han, som det hed, vedblev at tale dansk. Det blev sådan citeret, og han fik en sølvting, hvor det var indgraveret. På samme måde som Hjort Lorentzens provokation i sin samtid blev anset som en sprogpolitisk vigtig manifestation, har Aki Matilda Høgdams tale fortjent sin samtids anerkendelse for med mod og elegance at hævde det grønlandske sprogs krav på ligeværdighed i dansk politik. Tillykke.